Så har vi Snapchat, som er et socialt medie, hvor man kan tage billeder og optage video. Man ansøger om venskab og får nye venner ved at man går op her i spøgelse, og så trykker tilføj venner. Vi går lige tilbage, hvor man lige slider her, og kommer tilbage igen. Og så trykker jeg hernede, så kan man se, hvem man så har fået billeder og video af. Hvis man selv prøver at tage et billede, så kan man lige herover i den der. Og så tager det et billede. Så kan man se, at der er nogle funktioner heroppe, som er ligesom sådan en blyant. Trykker man der på, så kan man så tegne på billedet. Vi tegner lige sådan nogle flotte katteører der. Og så går man herned og trykker, så kan man sende det man gerne vil. Og hvis man går ned i hjørnet der, så er der antal sekunder, hvor mange sekunder dem man sender til, de kan se billedet. Og der kan man så scrolle op og ned, hvor meget man så vil have. Og det er maks 10 sekunder. Og når de 10 sekunder er gået, så er billedet væk, så kan man ikke se det mere. Og det samme gælder med en video. Man kan så gøre det, at når man trykker videre hernede, så sætter det til en historie, hvor det så er 24 timer, hvor folk de så kan se, hvad det er. I forhold til pædagogisk praksis, så kan man jo bruge det her til at dele børnene op i 2 grupper eventuelt. Og så ligesom lege tegn i gæt, hvor man ligesom måske tager et billede, og så tegner det her, som måske skal forestille en kat, og sende til den anden gruppe, hvor de så skal gætte, hvad det er, og så svare tilbage